Forhåndsloop på først på undersko og derefter på oversko er meget vigtigt at kunne i bord tennis. Rigtig mange bolde starter med, at man åbner på undersko, så får man blokering tilbage, og så skal man spille den næste bold på oversko. Derfor er det også vigtigt at øve i sin træning.